det er så modellen set fra øst, og vi har Hestetorvet i forgrunden, og så kommer Gråbrødre Kloster, og så kommer længere væk Vor Frue Kloster. Og det er så fra Røde Port i forgrunden med Hestetorvet, og den gule bygning har vi Gråbrødre Kloster. Det er det store Gråbrødre Kloster, og det er med de gule mursten og den firkantede gårdsplads, og kirkegården bruges stadigvæk i dag til begravelser. Det er den store røde bygning der, det er Vor Frue Kloster, nuværende gamle Vor Frue Kirke. Det er alle sammen tilbygningerne er alle sammen revet ned, altså men selve kirken fungerer endnu som sognekirke. Det er Sortebrødre Kloster, som blev lavet om til Sortebrødre Gård, og som er det adelige jomfrukloster i dag. Det er et billede, som viser de to munkeklostre, Gråbrødrene det gule, og så Sortebrødrenes det røde, og midt imellem, der har vi så Algade, der går ned og deler mellem de to. Og så er der domkirken selvfølgelig, og alt sådan noget i baggrunden. Og det er så domkirken set fra øst, hvor vi har Bispegården i forgrunden. Det er så landsbyen Sankt Jørgensbjerg med Sankt Jørgensbjerg Kirke, den ældste bygning af sten i Danmark. Sankt Clara Kloster, som havde op til 40 nonner, et meget stort og meget rigt kloster. Billedet, der er kun én bygning på det, en stor firkantet rød klosterbygning. Den røde bygning, det er Sankt Agnes Kloster, og den lille grå bygning over i den anden side af billedet, det er Sankt Ibs Kirke. Det er et totalbillede set fra vest mod øst. Ja, det viser simpelthen hele byen. Ja, men det er en model med Sankt Jørgensbjerg i forgrunden, og vi kan se den her gamle kirke, og vi kan også se Sankt Agnes Kloster i rødt. Og det er domkirken, som den har nok set ud omkring år 1440, hvor det nordre tårn er under opførsel. Og det er et billede nordfra, hvor vi har fjorden i forgrunden, og så kan vi se Sankt Agnes Kloster uden for muren, og vi kan også se Sankt Ibs Kirke, og vi kan også se Sankt Claras Kloster uden for muren. Der har vi Sankt Agnes Kirke, Sankt Agnes Kloster i forgrunden, uden for byen, ja, og Sankt Ibs, der også ligger i forgrunden der. Jamen, det er Sortebrødre Kloster, vi kan se med træet i midten, og så kigger vi hen mod domkirken. Ja, det er formentlig begyndelsen til Køgevej, der kommer ud gennem volden der, og vi har Gråbrødre Kloster og Vor Frue Kloster